Hej. I dag er vi taget til Aarhus, fordi vi skal lave et socialt eksperiment. Jeg har tænkt mig at klæde mig ud som en mand uden arme, stille mig ud på gaden og se, om folk har lyst til at give mig en hjælpende hånd. Giver jeg ikke en hjælpende hånd? Men hun væltede lige der på cykler, og hun væltede bare hurtigt. Undskyld, fru. Giver du ikke en hjælpende hånd? Undskyld, her. Kan du give en hjælpende hånd? Undskyld. Undskyld, her. Giver du ikke en hjælpende hånd til en mand uden arme? Undskyld her. Ja. Giver du ikke en hjælpende hånd? Hvorfor? Undskyld. Giver du ikke en hjælpende hånd? Altså, vil der et håndjob, eller? Nej. Ja, det skal du ikke være for stolt til at spørge. Det er, fordi vi nu klarer med, vi lige det. Håndjob. Det 5 minutter herom, fra der er sådan en gyde, vi lige kan stå i. Nu gør vi det. Hva? Nej. Jo, nu gør vi det. Nej. Nej, bare stå stille, Nå, hvad så er du for Aarhus, eller under det? Ja. Er I godt? Ja. Skal jeg gøre det hurtigt, eller klemme hårdt, eller mine fingre for kolde, eller hvad? Hvad gør man lige, når man ikke har nogen arme? Med vask hår og sådan noget, med shampoo og alt det der? Jeg lige skal, når jeg skal rodes rundt, eller hvad?